Hej YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube. Vi er næsten fuld premade. Vi er selvfølgelig meget Tobias igen. Og vi går selvfølgelig botlane. Så har vi Niklas. Korten ikke i midlane, som bliver blank. Så vi håber, vi får meget mere med. Selvfølgelig betyder... jeg skal lige hjælpe her. Så har vi Viggo. Måske får nogle lidt bedre gangs for jungle. Ja, lidt bedre end nogle af de andre, du får. Nå. Ja, så vi skal egentlig bare lave en lille gameplay med det her. Og ikke bare sådan, vi går ikke græde nu. Det kan ikke være så galt. Nå. Og today... Nicky? Ja? Hvad nu hedder? Hvem er du imod? Jeg er oppe imod Jada. Okay, okay, faktisk. Vi tabte blokker lige nu, ikke for sin skyld. Jeg kan se vores egen hold, men jeg kan ikke se det altså. Okay, nu lægger du Caitlyn og Blitzcrank, okay. Tobias? Ja? Du dobbeltvirer Tobias lige lidt tæt på midten. Nå, lige lidt tættere på midten. Nå. Hvad nu hedder? Du blokker bare Blitzcrank's Q med dit W. Ja. Altså han grabber mig, så dobbelt jeg. Ja, Tobias, du skal lige lidt tættere på midten. Jeg har bare ikke W lige nu. Okay. Nej, men det var ikke nogen grund til. Er det fint nok, det der, Viggo? Ja, det er det. Super, hvorfor laver de ikke så meget, Viggo? Min? Hvad? Nej, nå okay, det var bare lige, det er som om de lige dit internet, det er lige lagget lidt. Mit? Nej, Viggos. Jeg ved mit, det gjorde lige. God start. Dør du, eller hvad? Ja, nej. Nå, okay. First time we Okay, Blitz han er helt nede nu. Nej, vel ikke. Og nu er det carrier. Og så har vi first blood. Nice. Og vi har snart Nice, et double yes. kill hernede. Du kan lige få dit liv med. Prøv at vente til den store kommer, Tobias. Nå, ja, Vent med okay. den store kommer nu. Ja, okay. Hvad, prøver hun igen? Jamen er hun dum eller hvad? Fuck det. Jeg fik sådan en leg sparkle, sådan den lige en... Der er Blitzcrank. Jeg blokker hendes farm. Jeg går hjem over det. Viggo, hvordan går det? Det er okay. Og Viggo og Niklas, vi spiller på EUNE. Og Niklas er vant til, og Niklas og Viggo, de har sådan rimelig mange champions og sådan noget på EU eller EU Nordic East. Så de har ikke nogen runes og sådan noget. Så hvis de er dårlige, så nok derfor. Fordi jeg ved, de er gode, hvis de spiller på Nordic. Tak. Jeg tror water try lige hurtigt. Ja, godt det. Prøv at vente. Vi skal tage det carry nu, Tobias. Nej, ja, jeg er klar, Viggo. Okay, super vent til lidt. Okay, Super. Er det der også? jeg har sat et carry splash hernede. Så du har ham. Forhåbentlig. Jeg har mit Please. W nu. Han går Ej, efter. Stop HP. Eller vente mig. Nice. Fuck, det er svært. Jeg kan ikke lide der splits, fordi jeg ved, han grabber en af os lige med. Jeg skal lige vant til at spille med runes nu, det gør jeg ikke før. Jo, jeg spiller med Han har sit grab nu, det kan man se på ham. Jamen, han har ikke nogen mana til at bruge det. Nå ja, okay. Jeg tror faktisk lige, han er nok. Nej, nu har han. Han skal bruge 100 til, når man... Det gør det ikke noget med, når man... Nej, det er nok Niklas, jeg spørger, han har brugt det... hvad hedder Blitzplayer. Nå, Niklas, er det ikke noget med, når man er under level 6, så koster det kun... under level 10, så koster det kun 100 mana at bruge sit Q som Blitzcrank? Jo. Jo, super. Hvorfor slog du ham ikke, så kunne vi få ham stunnet? Nå, Jeg tror, hvis det er 100 til 50, jeg er ikke sikker. jeg giver lige noget liv, hvor er den store. Ja. Kan jeg lige koncentrere mig noget andet i stedet for? Jeg blokker lige alle deres angreb, hvis jeg kan. Jeg lægger. Okay, nå, men du fik næsten blitz. Ja, jeg fik en kæmpe lagspike. Jeg tror faktisk, det var lol. Men du er helt lav. Ja, jeg ved godt, jeg er tilbage igen. Det var bare lige... Viggo? Jeg elsker bare stille. Den der Caitlyn, hun går efter dig. Jeg skal lige have den her. Cool. Lol. Jeg skal lige gå godt. Ja. Og klar, Kom så. Vi får et gang igen, Virkelig nice skin.
Ja, du har. Vi Fuck, fik det et er double nice, det der, Viggo. kill. Jeg recaller, jeg Nice, recaller. Det gør du også ikke. Men pas på, Viggo. Pas på derinde der. Jeg tror, de ganker nu. Vi er begge... Viggo? Nå, ja. Jeg er bare lidt low, men det er ikke low. Jeg tror godt, vi godt kan tage ham. Han er lige gået henover. Jeg, Ja, okay, bare gå tilbage. jeg Ja, fokuserer, Viggo, kom derfra. jeg fokuserer 100% på mit, hvad hedder det, på mit support item. Ja, godt, Tobias. Og så køb vores, Okay. Tobias. Bare gå tilbage. Mm. Ja, perfekt. Tobias, når du løber ned mod din Jeg er når du rimelig står, low. kan du så ikke kigge på noget, hvor der er fight henne? Altså, der Ja, står hvis ja, jeg- midt og sådan noget. Jeg overvejede Ah, flash. okay. De fik næsten, var det en Jens eller sådan noget midlane? Nej, du tæller den. Og Står lige der. 2 sekunder. Ikke slå være, ikke slå være. Minder du har W, så W igen, og så kan du få kub ind på ham. Nej, jeg tror ikke, jeg er nok med ene. Hvor er du næsten ikke nogen Okay. med? Nej, det var Viggo. Hvad laver du lige, Viggo? Står helt stille. Okay. Okay. I har ham, goddag, I har ham. Jeg overvejer flash. Mindre detalje. Black. Hvad ved Viggo? Black. Har du Jeg kan flere, ikke så lige laver gå du? tilbage. Sådan er noget tilbage. Så hvad laver du, mand? Men jeg skulle lige snakke telefon. Skal jeg bare køre meget tank, eller? Ja. Var det lige... Ja, det var Ja. net lag. Jeg jumper dig. Kom så. Det er easy, det er for jer. Nice. Nøj. Det skal bare blive ved med at køre det der. Det skulle da Der en god er på, grund ja. til vores Nå, YouTube-kanal hedder det her. men jeg tror, vi vinder. For os. Det der med... 6 kills. Det- Ja. Jeg tror godt, vi kan vinde det her easy. Skal I se det der midlane? Du siger også, du vil have, at vi skal komme op midlane eller sådan lige hurtigt. Ja, Jeg har old, hvis der er, Niklas. Så får lige sige, hvis der er noget. Er du klar? Ja, jo. Nej. Okay, vi tager lige hurtigt tower her. Jeg tror faktisk, jeg får attack speed, hvis jeg er. Nej, det der, det sker bare ikke. Kom nu, hallo. Hvad? Jeg er på vej. For helvede, du har elendigt spillet. Okay. Jeg kan til at Nej, følge hallo. dig. Hallo. Ej, okay, Nej. du det. Bait. Bait. Bait med... Ja, det er sygt det der. Og så har vi lige Viggo, der lige kommer ind og Ja, hvor det er nice, det der, Viggo. Seriøst. slipper han væk. Og sådan der. Nej, det er det ikke. Jeg har Tobias, er stadig, du ondt? jeg har stadig Nej, mit det er flash. Tobias, prøv lige, bliv her. Prøv lige, Tobias, meget mana, eller mange ud af XP. Jeg er fuld mana, jeg er fuld mana og fuld. Jeg også. Prøv lige at Go, Tobias, vi har okay, de går mig. Hvor går vi hen? Kate. Så går du efter ham. Jeg ved ikke. Du skal bare tage en gate. Jeg er færdig, Og pas på, ringeren kommer også. For sikkert, han Jonas. Tobias, bare væk, hvis du kan. Det kan jeg, det kan Viggo. jeg. Dubstep smøg. Jeg fik en idé ud. Og vi har en over i busken. Nej, jeg kommer. Hey, kom herover, kom herover. Godt, det der, gutter. Jeg kom. Godt, jeg kom. Nice, old Tobias. Kom så. Kom Fokuser så, på gutter, I det. har ham. Ja, Har hvor du? er det vigtigt, der, Viggo. Nice. Tobias, ja, super. Kan I Har få du Q Q? ind på ham eller sådan noget? Nice. Jeg tror, pas på. Jeg kommer. Hvad laver jeg? Sorry guys. Lol, hvorfor poppede jeg ikke min buske? Biscuit. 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 Og nu kommer lige. Hvorfor poppede jeg ikke dem? Sorry guys. Jeg tror, de har rettet. Hvad skal jeg lige på Nicky, vågn op. Niklas, er du der? Niklas? Hvad? Jeg kommer. Der er en gift. Ja, det ved du godt. Nå, det mærkeligt. Fucking vidste, mand. Han er fucking sygt lige der. Jamen, han er fedt. Er han? Ja, han også. havde 3 kills i forvejen. Ja, Hvad der skete der? Hallo Niklas, du stod bare lige Stille, pludselig stille. Niklas. Nej, det, jeg tror, det var mit lol. Nå, Nå. okay. Mindre detaljer. Okay, jeg går lige ind og tager Eller, det. vi har stadig chancen for at vinde. Jeg er stadig sygt fedt. Jeg har Lad os stadigvæk... bare tænke lidt positivt på det. Jeg lagger sådan lige nu. Det er træt sådan lige meget. Eller det er jo ikke lag, det var internet. Det er en der blitz, man. Det der SS.
Men hvor fuck er Caitlyn hen? Ja, hun var død. Jeg dræbte hende. Nå, jamen, hun er til live for længst. Ja, jeg kommer midt på det. Hvorfor skriver Nice, jeg? damage. Oh my god, hvad laver jeg? Jeg har sådan en lag lige nu. Det er internet. Det er sådan slow. Altså går det ikke noget under recordingen? Ej, det er ikke recording, det er ikke recording. Det er sådan noget, jeg ved. Og hvis de angriber dig, så popper jeg shield på dig. Men jeg har Hold ikke hold, helt... du køb. Jeg har brug for ham ned mod mig, måske. Prøv lige vent 10 sekunder med at gå ind på noget som helst, Tobias. For jeg skal lige holde. Nej. Det er min Tobias! Derude. Pop shield, pop shield! Hvad fuck? Jeg har oldt, og jeg kommer godt med. Nej. Jeg tror, jeg skal komme. Men jeg lægger. Ja, skal jeg tage ham med? Okay, nu har Ja, nej. Yes! Okay. Jeg har virkelig brug for meget hjælp her. Oh my god, man. Vi går bare gå midt. Jeg har sådan en net-lag spike lige nu, og sådan noget træls. Han har du ikke et eller andet åbent, Tobias? Jeg prøver Ej, lige. ja, Tobias, luk alt andet lol, og så... Niklas, på. Så kan vi sikkert se Tobias' skærm. Ja, nu er det bedre. Jeg tror, det var Okay, lidt bedre. Men jeg smadrer den her ting. det er måske lidt nederen. Når der kommer i Rinder, han er herovre. Godt. Men jeg kan jo sådan set give dig mere liv. Så. Okay, du har ham lige, du har Tager det. vi ikke bare Drake? Vi går dør du Thompson? Nej, det gør vi ikke. Ja, skal vi tage Drake imens? Nej. Niklas, kom her. Kan du komme med, vi går ned på Drake, vi skal have Drake. Men jeg Jeg tænker... var inde med hende. Kom, Jeg er nødt til at snipe. tilbage. Ikke lige måske shield. Jeg ved. Bare på sin mave. Og jeg har biscuits. Super, godt gutter. Jeg laver på Vinder mere. det? Så er det nogle biscuits, så får jeg lidt mere med. Hvis I liker, så er det, hvad det chance for, at der kommer mere med Megas. Med Megalas. Og vi kunne få den, der skulle jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke siger, vi kunne det. Holy damn. Sorry. Oh shit! What the Lord. fuck, did Radiant Lol. have a kill? Jeg vil jump dig. Hvor har vi jungler henne? Så jeg vil jump dig, men det kunne jeg ikke. Nej. Ja, Mumu, godt. Bare rolig, jeg har styr. Der kommer en virkelig lav blitz, og kom! Nu! Ikke tag det, Tobias. Super. Nej, jeg tager ikke killsen. Jeg er supporter, mand. For mig er kill. Kom herover. Ah! Nice, nigga. Hvorfor tog jeg ikke den? Det var det. Stå tæt over. Ja, det var Jeg det. recaller på mana. Ja, det går faktisk ret godt. Jeg har en 0 i en 10 skud. Mhm. Er vi op mod... Er det ikke bare ren AD, vi er imod? Jo. Jo. Ja, så skal jeg have nogle boots med noget armor. Så har vi lige nogle ninja tabi. Og så kan vi nu opgradere jeg mit nej. Jeg prøver faktisk... Tobias, lidt tættere på midten. Ja, okay, Skal du med at rette det så meget på stolen? Nå. Jeg skulle også have Ricker nu. Jeg tænker, jeg køber Frozen, og så køber jeg... Frozen Heart. Så køber jeg Sun Cave. Ja. Ja. Jeg tænker, det er smart. Ja, vi går. Nej, Fuck. Shit. Der kommer det ikke. Det er perfekt godt, det her, hvis jeg... Eller hvad? Han dig. Nej, Tobias. What the wow! Aldrig set et old, der skade så meget. Og det er legende, mand. Tobias, gå Tobias. Ja, tilbage. Og så Q mod hende, hvis der. Super, Tobias. Nice. Du kan også nederne døde der. Jeg ved ikke helt, hvordan det kunne lade sig gøre. Nej, men altså, jeg troede, jeg spillede nok, jeg havde ikke lige mine ability, så lige pludselig så ulter han bare. Oj, det her det blev godt nok lidt af en laggy video. Niklas han gik sådan lidt FK, og så din mic den fucker lidt op nogle gange. Og Vigos mic den fuckede, der var lidt internetproblemer med Viggo i starten. Men lige meget vi bruger det. Vi lige tænker sejt,
Okay, jeg har lige fået reward. Prøv at se. Ja. Kan du så ikke? Viggo, du skal have så meget armor, at minions ikke kan skade dig. Heller så du, fik du det der på record, Tobias? Så du hvad han gjorde? Blokere. Det er det for. Hvad gjorde han? Han kan dobbelt. Okay. Nej, så du det ikke? Jo, altså jeg kiggede på ham. Okay, men så fik forhåbentlig du med. Altså der, hvor han smitede minionen. Nå, nej, det så jeg ikke. Pis, mand, det var ellers sygt lavet. Hvad smitede han? En minion? Han smitede, nej, men det er lidt svært at forklare. Han lavede det der smitede minion, så den døde, og så kunne... Ej, det der, det... So pussy. Nicky! Det gør den der house. Jeg har fornemmelsen af, at mit flækker. Nicky! Men prøv lige at gå lidt tilbage, så jobber jeg. Nej, prøv lige vent, Tobias, jeg skal lige ramme her. På bare et af det. Fanden går han af? Hvor har vi med det, eller? Den har gjort. Oh my god, Der man. Jeg kan ikke være med i næste... Det er fint. Jamen, vi skal også lige have klaret noget med mig, Tobias. Vi skal også lige have klaret noget. Jeg tror først, jeg kan spille sådan lidt her om aftenen. For det første, vi skal først have recordet det her, eller vi skal først have lagt det her op, og så skal mig og Tobias lige snakke sammen om en hel masse ting. Ja. Eller jeg vil i hvert fald snakke om Tobias. Shit, man. Jeg har virkelig mange matematiklektier. Og det er på grund af, at jeg har engelsk og matematik. Jeg har ikke rigtig nogen lektier. Du er så dårlig. Jeg håber, de skulle ændre, fordi jeg er måske nok snart færdig. Nej, vi skal bare vinde den. Altså, kan vi ikke vente på 3 minutter? Prøv lige at lade Viggo... Okay, sådan der. Var lige assist. Nice. Der ringer. Hvorhen? Jeg kommer. Tror I godt, jeg kan få kroppen kød på det der? Men kom herop, lille blank. Ej, det er min. Ja, han kan få chancen. Nej, det er ikke. Eller er det for lang tid siden? Han går... Olde han lige væk, eller sådan noget. Altså, hvis jeg rammer med Q, så går jeg Jeg ramte ham. Lol. Hvis jeg rammer med Q, så går jeg ind. Godt. Vi henter den. Godt Jeg taget har på en dejlig go-gurt, der er sådan ret stor nu. Han har sådan 0,2 på. En lille noget. Bare lige en minion mere. Ui. Kører bare. Husk at shield mig, hvis der er en, der ånder eller sådan noget. Og kan du... Jo, shield. Kom så. Ej, jeg tror ikke. Sorry mate, jeg prøvede på at redde dig. Men du shieldede jo mig, ikke? Jo, jeg gjorde så, jeg shieldede dig. Altså, Han er ikke ret på shield, så. Nej, det gør ikke så meget. Jeg shieldede dig seriøst. Jeg har min ability på cooldown lige nu. Ellers så skal det være fordi en go-gap, eller at han er kommet til at gå ind foran dig, så jeg har ramt ham i stedet for. Det kan vi jo se på recordingen her senere. Hvorfor den bare ikke? Det er fint nok. Det er fint nok. Jeg har også... Når jeg kommer i livet. Lol. Nej, det er min. Nej. Ultede han en der? Nej, det kan han vel ikke. Jeg prøver ligesom at Nej, ramme. Altså, jeg har ikke brugt mit flash en Nej. eneste gang, så jeg tænkte, fuck det. Jeg ramte til den. Jeg tænker, at den der... det er ikke bare break. Og så er den bare taget. Jeg har også kun level 2 med hende. Jeg har desværre ikke smite lige nu, Prøv lige at forestille Men dig, jeg... hvis jeg fik så meget movement speed, at, som man maksimum kan få. Og Hvad kan ikke få maksimum? Jamen, jeg har set en video, ikke? Der er en, der spillede Teamwork, og han købte fuld loot med Zago, ikke? Og så boots. Fuck, man, det er sygt. Hvis vi optager. Du ikke snakke om video, du har set. Hvad? Okay, nu kommer de. De har en ward der.
Så er I rød, ikke? Skal vi ikke bare prøve at vinde den her hurtigt? Hvad laver jeg? Vent, fuck! Der kom sgu et helt hold. Der er der vist lige et pentakill til mig. Så tager de jump go-cap. Bare kom op til mig, bare kom op til mig, vi har det hele under kontrol. Jeg har holdt om 10. Hun har lige flashet. Godt. Hvor er den sidste henne? Han er herovre af. Jeg tror ikke, så bliver det. Vi fik ham. Undskyld, jeg er tilbage nu. Okay, godt. Jeg blev forstyrret. Ja. Vi har næsten flækket hele deres hold imens. Ja, ja. Jeg holdt det sådan. Okay. Ej, Godt, gutter. lol. Hey, kom, jeg tager tower damage. Nej, vi bliver bare ved med at nakke dem, når de kommer. Lol, jeg har 2 Men hvordan kan du være level 13? Hvem? Mig? Ja. Det er jungle, meget. Men jeg har... Giver det mere XP? Der kommer en, Det er sådan- Nej, det er mere ikke. Okay, vi bliver angrebet. Der kommer en... Har du kugle? Jeg har ikke nok mana, jeg har ikke nok mana. Det kan være, det er Pentagon. Jeg har kugle. Jeg fik ham, jeg ramte ham. Prøv lige at være med. Hvor er du henne, Jens? Dernede. Jeg kommer. Det er lidt for sent. Hvad er det for en vej, jeg går det der? Hvad fuck er det for et skillset, jeg havde der? Kom så. Okay, vi skal bare skynde os at tower. Jeg håber ikke, der kommer flere til styr. Fuck. Kommer Nej, du ikke lige? jeg stiller mig. Kommer du ikke lige mod? Der. Jeg tror bare, I skal væk. Hallo, kan vi gøre klar til en Baron? Væk, alle Ja, når du fire. kommer i liv, så... Hallo, prøv lige at gå tilbage, alle sammen. Eller prøv lige at gå Ja, ja. tilbage, det er Jamen, ikke. Klar, gå til Baron. du kan lige komme forbi Red, så kan du hurtigt. Ja, jeg kigger lige forbi. Nick, skal du ikke... Skal du ikke lave noget drenge, snak jeg den har der lige- lille ting der? Nej, jeg skal det nu pludselig. Tobias, din mic, den er virkelig lav. Jeg ved det, jeg har en lille problem, jeg lige, jeg tabte lige sådan en halv cola, så prøv så guys. For helvede, Tobias, mand. Haha. Nu er det bare video uden Tobias. Okay, det er ikke så galt igen. Jeg er tilbage nu. Skal vi se, Niklas, du var inde med nu. Vi tager lige blå til dig, Niklas. Den er lige spawnet. skal jeg gå efter Sunfire Cave eller Warmer? Sunfire Cave eller Warmer? Fuck. Ej, så tog jeg blå. Så, okay. Okay, kom. helvede, Børn, Nick. jeg kommer nu. Jeg tænker. Jeg har ikke noget liv. Fuck, man, det ser episk ud der, men jeg skal fjerne det, fordi det går over på trappeover, så det er lidt skidt. Er det over på det bord, jeg sad på? Okay, men, hvad hedder det? Ja, jeg kommer. Jeg ved ikke engang, hvordan den væltede. Men Tobias, var det det bord, jeg sad på? Da vi var online? Ja, det var det bord, du sad ved. Men, Bare, wow, Oliver og Kasper bliver spændende bare. Har der kommet nogen, Niklas? Jeg skal bare sætte for ikke. Hvordan kan det ske? Jeg har ikke smite, men... Ej, vi får den. Nej, okay, wow, jeg tror lige. Jeg vil ikke miste den. Nice, kom nu. Jeg har kur på. øj! Jeg gider ikke gå på det her. Det er dumt. Okay, hvor du skal væk. Fuck. Nu skal jeg shielde mig. Nå, jeg mistede lige bagen. Så fint nok, vi tog den. Jeg prøver. Hvad har vi? Ja, okay, hvad kan jeg gøre her? Jeg Fuck, jeg har internet. Shield dig selv. Det kan jeg ikke. Det kan Jeg jeg har cool i det. Okay, jeg har. Jeg er begyndt at lagge og sådan noget. Jeg tror faktisk, jeg lige kommentarer. Hvad siger du? Den der Iceborne går til det. Jeg tror faktisk, Ice. No, Ice. Det tror jeg faktisk godt, den kan være. Ja. Men kan du ikke bare købe Warmox? Den tror Hvem jeg ikke. fondmail? Hvad med fondmail? Warmail, ja. Det er egentlig et godt hold, vi har, fordi at vi har Jeg blandet. synes, jeg nok liv. Det synes jeg nok liv, så jeg tager bare et med. Nice, cool. Er det pent til det her? Nej, Nej. Tobias han tog det. What?
tog jeg det fucking kill der. Åh, Ja, sorry det var- mate. Det var ikke planen. Okay, jeg logger dem. Det kunne bare godt have været fedt, faktisk. Ja. Ja. Jeg logger dem bare ned i deres base, okay? Virkelig dårligt til at ramme det der kugle, synes vi. Jeg plejer at ramme. What the Yes, okay. fuck, jeg du tror- skader meget. Ja, jeg skader mig. Ja, Jeg har for ligesom satan, 28, mand. Fuck man, sorry. Jeg har brugt pinkflader, mand. Hvordan tror du den? Uff, man. Okay, jeg tager lige deres... dårligt. Bare roligt. Det, Du det, kan godt det, tage det, mig. det må næsten være pinligt for dem, men jeg næsten kan solo deres show. Jeg kommer. Okay. Speed up a bit. Nej, der er 10 pits op, jeg er færdig. Skal det blive triple? Hvad så? Lol. Eller der får den ikke lige her omkring. LOL! Jeg bliver bare mere og mere tanky nu. Det er den. Kom her. Øh, Hvor prøver han op af? Du kan godt tage ham, du kan godt tage ham, du kan godt tage ham, du dør. Ja, ja. Okay, godt. Jeg kommer, han er nem ham der. Han er nok den nemmeste af dem. Hvis jeg skal være helt ærlig. Ham giver han der solo. Jeg kommer. Har du så penta? Quadra kill. Quadra kill. Ved du hvad, jeg tanker Nexus, og så tager den pentaet, okay? Ej, lad jeg skal Nej, det er en blitzstart tilbage, det er en blitzstart tilbage. tilbage. Går han efter det, går han efter det, jeg kommer. Shit! Fuck. Jeg holder bare lidt Jeg med tager jord. lige tower i min stang. Nej, det gør jeg ikke. Jeg rammer bedst, jeg rammer bedst. Jeg Så kommer er der ikke en stadig skid. smiley. Ja. Okay, nu har han fået sin teammates igen, det vil sige, nu rusher de mig bare. Det er godt. Okay, jeg har en Ja. Goga. Mario. Abada, be a girl. Den bedste video, man kunne lave. Road to Pentakill. Ja, så tror jeg, så skal vi bare have Vigo inde på Nordic. Ja. Så er der easy penta. Kan jeg få det? Kan jeg seriøst få det nu? Det kan du bare roligt. Jeg har lært, Så skal vi lige også gå og tag, så jeg kan få det. Hvad? Fordi få et eller andet til at gå totalt hamburger, jeg skal have det. Okay. Kæmpe. Ej, vi ændrer ikke allerede, vel? Vi bliver ved med bare nakke. Kan vi dobbelt kill? Kan vi ikke lade være med at ændre? Jo, vi nakker bare det der sådan mand. Prøv lige at skrive don't end. Jamen, jeg tror, han Ja, er det der. var. Hvad? Jeg gør ikke noget. Jeg kan flyve. GG, Ej, hvad my fanden? niggas. Nej, lad være. Hvad? Men jeg kan nakke. What the fuck? Hvad Skal jeg? Hvorfor lavede jeg? Skulle have hende, okay? Nej, vi skal igen. Nej. Bare... Det var- GG. Tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. Jeg vil sige tak til Vigo og Niklas, fordi de gad at join os. Så er det De lige vandt carry os til at vinde. Ja. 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 Jeg håber, I Er kan det bare lide det, og husk at subscribe, like, og husk at smide en kommentar, hvis der er noget, vi skal gå bedre. Ja, vi ses. Ja. ses.